Morten Kirk Olsen, det var din barndomsklub, du var med til at sende hjem med 26-21 nederlag i dag. Mm. Hvad var det for en kamp? Det var jo en kamp, hvor at der blev præget af utrolig meget, mange 2-minutsudvisninger. Men hvor vi heldigvis endte med at have teten, som vi egentlig havde det meste af kampen, men vi var lige ved at få gummi i arm, som tidligere. Før pausen, der virkede det som om, vi har fuldstændig styr på det, og vi kunne vel egentlig også godt have været foran med mere end de 6 mål. Sådan fornemmer man i hvert fald. Mm. Hvad er det så for en, nogle mekanismer, der går i gang efter pausen? Det var ikke samme tempo, vi kom ud med. Jamen, jeg synes egentlig lidt det samme som mod Aalborg, det er, at vi holder op med at løbe, som vi jo gerne vil have, at der skal være vores DNA, og det er sådan vores varemærke. Og det kan godt være, at vi ikke skal køre på hver gang vi løber, men vi får alligevel tynget vores modstandere ved at gøre det. Og jeg tror egentlig lidt, at det gør, at de får luft, og vi bliver så stresset, fordi at vi lige pt. Spiller med få folk i bagkæden, og så bliver vi presset, så vores pres bliver ikke det samme. Men 21 mål ned den anden ende, ja. Det kan vi jo være godt tilfreds med. Det er vi rigtig godt tilfreds med. Christoffer står pissegodt, men det hænger også sammen med vores forsvar. Det er 6. I en meget tid i dag. 5 vilde baster, der står dernede og bare slåsser for sin tidemand. Det er virkelig en fornøjelse at dække op for tiden. Så vi kan godt forvente, at du dytter lidt i hornen, når du ankommer.